Det viste sig, at det her koncept med t-shirten faktisk blev lidt større, end jeg sådan umiddelbart havde regnet med, at det ville blive så hurtigt. Så nu er der sket det, at jeg simpelthen har fået købt nyt, kan sige, lagersystem, og også fået lokalet over siden af. Så nu skal det jo bare slæbes ind. Der er ikke så meget at gøre ved. Det er faktisk mega fedt. Ja, der er ikke så meget at gøre ved. Det kan jo ikke blive ret meget bedre. Det er jo det, man gerne vil, når man starter en webshop. Det er at få skidtet til at vokse hurtigt. Det er også lykkedes her. Så nu skal jeg bare have de her nye kasser op at køre. Der kommer varer her om en times tid. Ja, masser af hjuler. Så det er jo bare at komme i gang. Haven't felt for so long. Took a hold on me and won't let go. I've been sleeping. Caught me off my guard. Cause you're in my space and now I'm so. Nu skal det jo bare samle, så skal det andet flyttes inden for det andet lager, skal selvfølgelig herover og stå også, så ja. Det er bare at komme i gang. Så lykkedes det langt om længe at blive færdig med lageret her. Det går hen og blevet ret meget. Faktisk er det sådan, at vi havde et kontor før, det var, jeg flyttede over på den anden side af gangen, og jeg så flyttede tilbage hertil, men det er så blevet lagerbygning i mellemtiden. Der er sket rigtig meget, men lageret på t-shirt i den her proces, en ting har været at bygge lageret op og få hylder på plads og få reoler på plads og få de her ting på plads rent fysisk. Men det, der også er sket, det er, at alle varerne har fået en stregkodemarkering. De varer, der ikke har en stregkode, de har så fået en stregkode. Vi kan prøve at tage et eksempel her. Vi har en t-shirt her, som faktisk ikke har en stregkode fra bekanten af. Det er altså en ganske udmærket lækker t-shirt, men der er ikke nogen stregkode på. Og det giver jo en udfordring, når det er, at vi skal til at bruge vores nye lagersystem, som vi får implementeret nemlig med en stregkodelæser. Det er super smart. Det man gør nu, det er sådan set bare, at vi går ind, og så markerer vi bare. Og så er den faktisk talt op i vores lager, så kan jeg pakke t-shirten her. Så simpelt er det blevet. Det lyder jo selvfølgelig besnærende og nemt og enkelt at have med at gøre. Opgaven i alt det her, det er jo selvfølgelig, at når man, inden man kan komme i gang, så skal man have tastet alle sine varer ind med en stregkode, og man skal have lavet en placering på dem. Når det først er gjort, så er det altså super nemt, og mængden af fejl bliver sikkert reduceret voldsomt. Det er svært at undgå fejl, når man pakker, men det er lige at have en stregkodelæser, og det er en Zebra stregkodelæser, jeg har her, den hedder ZT. 21. Husk at købe den, der har en stregkode eller stregkode, en 2D-scanner i toppen, ellers bliver det lidt noget rod. Så har du alle dine varer ind i Shipmondo lagt op med placering og stregkode på, og så er det bare at pakke varen. Det er super nemt. Det foregår på den her måde. Jeg går ind i appen her, finder dem, der er åbne henne. Sådan der, og så tager jeg bare den første og den bedste ordre herinde. Sådan der, vi tager den der, og så siger vi her. Gå til placering D0. Sådan der, nu har jeg så fundet de varer, jeg skal bruge til den ordre her. Det næste, jeg så gør, er faktisk relativt simpelt. Jeg trykker bare her på udskriv og luk. Så sker der det, at printeren laver en pakkelabel til mig. Den er der, og så laver den anden printer også noget. Nemlig en retursæde. Hold op, jeg skal lige rydde de sidste papkasser op, men der er ikke helt ryddet nu. Det skal nok komme. Og så laver den her en følgeseddel. Så pakker jeg ganske enkelt varerne sammen og putter ned i vores pose. Sætter en lille smiley på listen. Det er altid en god idé lige at sige tak for ordren til kunden en ekstra gang. Nu er der alle de informationer, der skal være på sedlen her med afsender osv. Det er på. Smider vi den ned i posen. Sådan der. Så kan jeg nu tage min makal. Og det er jo også sådan, at alle varerne er blevet vejet ind, så Shipmondo automatisk giver den rigtige pakkelæbe på, så jeg er sikker på, at jeg ikke kommer til at betale for meget i porto eller for lidt i porto. Så på den måde er det jo super simpelt, så klister jeg den bare på der, og så er den pakke faktisk overstået.
Det har været en lang kamp at nå til. Det har taget mega mange timer, meget med at regne med, men ikke desto mindre, så kan vi pakke meget hurtigere nu, end vi har gjort før. Og det, der også er fordeligt, det er, at vi undgår en masse fejl. Jeg kan kun anbefale det her pakkesystem for Shipmondo til at fungere. Det er et fantastisk system. Det fungerer rigtig godt. Der er noget bøvl, kan man sige, noget arbejde med lige at få det læst ind. Når du så først er læst ind, jamen, så kører varen af sig selv. Og det er bare meget hurtigere at pakke, og du undgår en masse fejl. Gå til placering D04. Gå 3 lækre sorte bambuslæder.